Hej, i dag er det blevet 3. advent, så jeg vil lave dadelkugler med guldstød. Til det skal man bruge 100 gram dadler, 200 gram mandelmel, en halvanden spiseskefuld kakaopulver, 3 spiseskefuld kokosolie, en halv teske vaniljepulver og noget guldstød. Først skal dadlerne udstenes. Det gør jeg sådan her med en kniv. Så skal det hele blenderen bortset fra guldstøden. Så skal det bare blendes, til det bliver en fast masse. Så skal det trilles og ligges på et fad med noget bagpapir på. Og så skal det ind i køleskabet og stå et par timer, indtil de bliver hårde. Så er de blevet hårde, og så skal man rulle dem i noget guldstøv. Og de skal lige blive lige så pæne som dem der, eller endnu pænere.